kan du også flyve lavere, ikke? Lavere hastighed. Ja, der holder vi ikke. Det går der for længere op, så det ikke står der. Det er derfor, det er sådan lige et stål, ikke? Hvis man er rigtig klog, så tager man fuld flat. Det kan man godt faktisk, et stål. Men det er øvebundet, at den ikke filmer, at den ikke kan få den anden aileron også. Kan du få kameraet zoomet ind i vej til? Hvorfor kan det ikke få til? Man kan ikke zoome ud jo. Du er ikke hernede. Ja. Du skal holde den i hånden, tror jeg. Ja, det var sådan noget. Se, man skal zoome meget ud. Beam. Du er bare... Prøv at sætte den store. Kan ikke det gik stærkt alligevel? Meget. Så den store skruer, der sidder på flapsen, ikke? Så det er stor. Ja. Der skulle vi også lære at lave, jeg kan godt huske det. Det var så svært. Ja, det var så svært. Fordi prøv at se de her huse. Prøv at se huset. Man målte sådan en 100-del, ikke? Prøv at se huset. Man målte en 100-del af 1 millimeter. Af 1 millimeter. Så ja. Præcis skulle det være. Det var... Okay, det var helt sandsynligt. Det gør det den måde, hvordan... Prøv at se kanalen der. Er klar? Prøv at se. Nej. Der er noget før, om så der. Ja. Hvor er med familie eller hvad? Så er du klar. Først flap, og så kommer slats efter, hvor... Jeg må se det samme. Jeg ved, om sådan er med 67'eren, jeg ved ikke med... Vi landede præcis nord, 360. Ja. Det var fedt, ja. Jeg bankede bare i, ja. Hvis jeg ikke havde mærket, at jeg har tæt lag. Det var det, jeg skulle se. Ladies and gentlemen, welcome to Amsterdam. And for some of you, welcome home. Please remain seated. And as soon as the passengers have got signed in Switzerland, the passengers on the first row may collect their belongings from the luggage bins. Please respect the distance rules and remain until the passengers are your quarantine. And make sure to check the seat pockets for belongings. Please take care when opening the luggage bin so that any headlocks may have shifted does not fall out. You may now switch on your telephone and other devices. Been a dreamliner. On behalf of the crew, thank you for flying with KLM. We hope to welcome you aboard again soon, and we wish you a pleasant stay or a pleasant continuation of your journey. What is that in Chinese or something? En dames en heren, nogmaals bedankt dat u voor KLM heeft gekozen. We zien u graag snel weer bij ons aan boord. En we wensen u een fijn verblijf op een goed vervolg van uw reis toe. Wat? Dat zal ik niet. Dat skal nok være. Den har en lille funktion, ikke? At den, når du taber den, ikke? Kan du tage noget? Hvis vi hører motor, så...